tidligere klaverlærer på Hørsholm Musikskole, Lotte Auster, har opfundet og produceret dette pædagogiske materiale, som hun kaldte smileyspil. Da Lotte hun gik på pension, så opkøbte jeg hendes lager af spillet, og derfor kan det nu findes på min webshop. Jeg vil gerne demonstrere, hvordan det virker. Der er to bunker kort, en grøn og en rød. De er i princippet ens bortset fra farven. Hvis vi siger, at elevernes er de røde, så fordeler man sådan, som man mener, eleverne kan klare, for eksempel fire kort til hver elev, og man placerer smileyhovederne nede i højre hjørne. Lærerens opgave er så at sidde med den anden bunkekort, som er blandet, spille hvert enkelt kort, bevægelsen og rytmen, som står på kortet, højt eller dybt, dur eller mol. Der er ikke nogen nøgle, så man bestemmer selv, og det er en god idé at blande dem. Man kan også til for, inden man spiller. Det hjælper børnene lidt. 1, 2, 3, 4. Elevernes opgave er så at lytte godt og se, om de har det smiley-hoved, som passer netop til det, de hørte. Her har en elev lyttet sig frem til, at det er hendes kort, så hun har rakt hånden i vejret og tilkendegivet, at det er smileyen med klovnen, hun hører. Derfor får hun nu lærerens kort udleveret og lægger det oven på sit eget kort. Så er der et stik i hus. Den elev, som først får stik på alle sine kort, har vundet. Måske vil man udvide lidt, og så kan eleven gå op og spille de fire kort på sit instrument. Måske vælger eleven selv toneart, måske gør læreren.